Og nu er vi tilbage herinde i VM-sms under SEO, som man finder ved at gå ind på siden og tage menupunktet SEO. Billede. Der kan man vælge et billede til sit site. Og det er altså så det billede, der bliver vist, hvis man linker sin hjemmeside noget sted. For eksempel hvis man laver et opslag på Facebook, og man linker til en hjemmeside, så kommer der et billede op fra hjemmesiden på Facebook. Her kan du altså bestemme, hvad det er for et billede. Så hvis du ikke sætter et billede ind her, så tager den bare et hvilket som helst billede, der er på den hjemmeside, du har linket til. Og det kan jo så være alt fra min store bannerbillede her, til et lille ikon op fra hjørnet. Den tager altså bare et tilfældigt billede. Kanonekode URL. Det er, hvis du har duplikeret indhold. Hvis jeg for eksempel har to sider med det samme tekst på min side, men jeg har en god grund til, at det er den samme tekst, der går igen på to forskellige sider. Så herinde linker jeg altså til den URL, hvor det stammer fra. Det kan også være, at man skriver et blogindlæg, hvor man har en anden artikel, som man bruger som hovedkilde for eksempel. Så lægger man altså den artikel ind, hvor man har sin hovedinformation fra, hvor man har kopieret meget fra, ind i den her canonical. Det gør man, fordi det trækker ikke op i SEO at gøre det. Men det trækker derimod ned i SEO, hvis man ikke gør det. Hvis Google kan se, at man har duplikeret indhold på en side, og man ikke fortæller Google, hvor det kommer fra, så trækker en SEO-score ned. De nederste her, de er mere specifikke, og det er ikke nogen, man sådan rigtig kommer til at bruge. Man skal huske, at hvis man ændrer nogle af de her ting, beskrivelser eller titel, så kan der altså gå noget tid, før det er det, der kommer ud og står her på Google. Og det er fordi, at den måde, det her indhold kommer ud på, er ved at Google har nogle bots, robotter, som går ind og tjekker hjemmesider hele tiden. Så derfor kræver det, at en af Googles robotter kommer forbi, før det her indhold vil blive opdateret, og det er det nye, der vil stå ude på Google. Men bare rolig, de der robotter skal nok komme forbi, så det skal nok blive opdateret.